eller hvad det er, hans kysmål. Men jeg kan så bliver de her folk nærmest sammen til en grund i. Nej, du kan ikke. Det er fordi du er en pige, så kan du lave kysmål. Gør jeg? Hvor spids ligger man? Hvis du skal fløjte. Mikrokysmål. Nej, det ikke. Og så skal vi lige til at spise tortilla. Nej, ikke for det galt i halsen. Titlen til filmen Victor bliver kvalt. Den kan I bruge til, så skal I bare vælge nyt. Første Jens.